Ja, men jeg vil starte med at fortælle om den første sætning. Pigen, der kom løbende over gaden, var meget smuk. Pigen, det er substantiv. Der, relativ pronomen. Kom eller løbende er verbium. Over, det er præposition. Meget, det er verbium. Og smuk er adjektiv. Kendetegnet ved substantiv er, at man kan sætte en eller et foran dem. For eksempel en pige. Og man skal sætte en eller et foran dem afhænger af substantivets køn. Substantiver er ord, der betegner levende væsener, ting og begreber. Substantiver kan bøjes i singularis og pluralis og i bestemt og ubestemt form. I denne sætning står substantivet i singularis bestemt, der refereres til en bestemt pige, pigen. Relativ pronomen, f.eks. som og der, det viser tilbage til pigen. Her står det relative pronomen i begyndelsen af en indskudt sætning, ledsætning, og opfattes derfor som konklusion og subjekt i den indskudte sætning. Der og som kan bruges frit, hvis der relativ pronomen er subjekt. Hvis det relative pronomen er objekt, kan kun der bruges. Kendetegnet ved verber er, at de udtrykker en tilstand, handling og forandring. Verbet optræder ofte som verballed i en sætning. Kom er her et finit verballed i datiden. Løbende er en lang tillægsform af verbet at løbe. Tegnet ved præpositioner er, at de udtrykker en tings position. Over er her præpositionen, og gaden er styrelsen. Kendetegnet ved adverbier er, at de beskriver adjektiver eller verber. Her ligger meget sig til smuk. Adjektiver er ord, der betegner kvalitet, egenskab eller kvantitet. Det bruges til at beskrive eller sige noget om substantiver. Det ligger sig altså til substantivet. For eksempel i denne sætning fortæller adjektivet, at det er pigen, der er smuk. Og hvis vi går videre til den næste. Jeg har læst mange bøger i mit liv. Dansk perfektum. Det fortæller noget, som er sket og er en afsluttet handling, men også har en betydning nu. Perfektum dannes af verbet har eller er, og verbets grundform tilføjet endelsen et eller t. For eksempel har læst. Og engelsk nær fremtid. We were about to leave the house when the phone rang. To be about bruges til at sige noget om det nært forestående, det der lige skulle til at ske. Og i spansk presens, España es un país guapo y grande. S er den nutidige form af ser, at være, det står i tredje person ental. Og hvis vi går videre til den sidste sætning, eller sidste opgave, så i den første sætning, damen går altid med sin hund. I den første sætning er verbet transitivt, fordi det er forbundet med et object. Damen er subject, går er verballet i nutid, altid er adverbialet, hunden er altså object. I den anden sætning, er der to sidestillede sætninger. I den første er manden subject, verbet er komma infinitiven af være, og er her kopulativt, fordi det er forbundet med et subjektsprædikat rig. Meget er et adverbialled og lægger sig til adjektivet rig. I butikken er præpositionsled, hvor i er præpositionen og butikken er styrelsen. Og er en konklusion, og han er subjekt for har købt, som er et sammensat adverbium. En ny bil er object, og til sin kone er præpositionsled, hvor til er præpositionen, og sin kone er styrelsen. Så manden i butikken er meget rig, og han har købt en ny bil til sin kone. Ja, og det var hvad jeg havde at sige.